I'll say again. Yeah. Wait again. Åh, oh, det var bare en lille stykke flise. Åh, oh, der kommer Eva. Nu må jeg reparere noget. Og motorbriller på. Vil du gerne have motorbriller på? Og bare motorbriller på. Ja, nu skal du se. Prøv at se. Er de så, som de skal, skat? Okay, så tag dem med. Er det forkert? Ikke med at lukke. Okay, undskyld.